Vi kører. Hey Sådan. Jesper, så har vi fået lavet brændestabler her, og vi har fået ryddet hele vejen ned. Vi har fået ryddet hele vejen ned gennem stien, hvis du kommer med ned og ser. Vi har prøvet at lave det, så man kan gå her med en børneflok. Og det er der næsten. Og trolden er blevet befriet. Vi tænker, at på sigt, der kan man slå alle rødderne løs for jord. Der skal stadig lige tages med en buskrydder nogle steder. Også for at holde det nede. Så har vi prøvet at bevare, at der ligesom er overdæk nogle steder. Hyggeligt. Nej, hvor er der meget plads. Ja, der er mega meget plads, og der er stube til at sidde på. Vi er ikke helt færdige med det her herovre, men vi synes, det er rigtig synd at skære de her træ væk. Men hvis man får fjernet denne her, så er det også, så får man noget mere en plads her, hvor man kan lave sjove ting. Men vi har også ryddet færdigt hele vejen igennem. Her døde motorsaven, så her er resten gjort med økse. Mand. Jeg vil lidt ved at være der, hvor heksen bor, ikke? Ja, her bor heksen. Det er her, hvor du skal ned i en buskrydder. Jeg kommer til at finde min røv rimelig meget her, det er jeg ked af. Og så løber stien ud her og videre ned ad vejen på den anden side. Man kan også lige tage det her som det sidste. Vi tænkte, det ville være sjovt at gå rundt om. Ja. Så fordi man kan se stien allerede herfra, ikke? Og så er det måske lidt kedeligt. Det er sjovere at svinge, og så ikke vide, at det var der, man skulle hen med den første plads. Men nu er der i hvert fald ryddet hele vejen ned igennem. Så nu kan du fjerne barrikaden deroppe. Vi har ikke taget den væk, for vi var ikke helt sikre på, at du ville gøre det endnu. Cool.